Hvem er Peter Sten? Ja, hvem er Peter Sten? Jeg er studievært i Danmarks Radio på Danmarks Radios P5, og det har jeg været i 6,5 år. Og tidligere har jeg været studievært på P4, og jeg har også haft andre opgaver på Regionalradioen i Næstved. Og tidligere har jeg været skrivende journalist. Hvornår og hvorfor blev du journalist? Jeg blev journalist i midten af 70'erne, fordi jeg skulle have et arbejde. Og så begyndte jeg at arbejde på en avis for at tjene nogle penge, sådan i en sommerferie. Og så fik jeg at vide, at hvis jeg ville være journalist, så skulle jeg gøre det fuldt ud. Og så var jeg så glad for at skrive, at det begyndte jeg på. Og på den måde blev jeg faktisk journalist. Man kan sige lidt ved et tilfælde. Det var i virkeligheden det, jeg allerhelst ville. Hvordan gik det til, at du blev vært for radioprogrammet Giro 413? Ja, det er egentlig en sjov historie, fordi det hele... For 15 år siden var jeg til en jobsamtale med min chef, og hun spurgte mig så, hvad kunne du allerbedst tænke dig, hvis nu du selv kunne vælge, hvad du ville lave? Så sagde jeg så til hende, jamen jeg kunne godt tænke mig at være vært på Giro 413. Og så grinede vi lidt af det, for det vidste vi godt, og det kunne nok ikke lade sig gøre. Så her for i sommer, der holdt Margaret Lindhardt, som har været vært på Giro 413 i 20 år. Hun gik så på pension og holdt op. Og så spurgte de mig, om jeg kunne tænke mig at overtage det job. Og den drøm, jeg havde for 15 år siden, den gik så i opfyldelse her i sommer. Hvordan er det at overtage radioprogrammet Giro 413 efter Margaret Lindhardt? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi det er jo svært. Alle kender jo Margaret Lindhardt. Alle har vendet sig til hendes fantastiske måde at lede det program på. Så det er jo en svær opgave, kan man sige. Og så har man jo valget, skal man prøve at gøre det, som hun gør, eller skal man prøve at lave det på sin egen måde. Og jeg tror ikke, man skal lave sig selv om, så jeg laver det på min måde. Men det er da med lidt ærefrygt, at man overtager et program med så store traditioner. Også et program, der har eksisteret siden 1946. Det er det ældste underholdningsprogram i Danmark. Og derfor er man da, er det med ærefrygt, at man overtager programmet. Men nu har jeg selv haft et ønskeprogram i det program, jeg har sendt i de sidste snart 6 år på P5, som hedder Peters Verden. Det sender jeg hver formiddag på P5. Og der har jeg haft et ønskeprogram, så jeg er jo vant til at formidle ønsker fra lytterne i radioen. Så derfor falder det mig ikke svært. Og jeg gør det så på min egen måde og håber, det er godt nok. Du har næsten svaret på mit spørgsmål, men jeg spørger alligevel. Hvilke andre programmer laver du? Jeg laver så et underholdningsprogram og musikprogram på P5 alle hverdage fra kl. 10 til 12. Det har jeg så lavet siden 2011, den 3. januar 2011, hvor jeg startede programmet op. Og det er et direkte program, hvor jeg altså kan komme i direkte kontakt med lytterne. Og de kan komme i kontakt med mig under udsendelsen. Og nogle gange så ændrer udsendelsen sig i løbet af de 2 timer, fordi lytterne spiller ind med idéer og forslag til, hvad jeg skal snakke om, eller hvad jeg skal spille af musik. Et meget levende program, som jeg synes er rigtig sjovt at lave. Hvordan ser din arbejdsmæssige fremtid ud? Ja, det er et godt spørgsmål til en mand, der er 67 år, ikke? Jeg har lige haft en mus-samtale med min chef, og vi var da enige om, at jeg skal da fortsætte med at lave mine programmer, så længe jeg synes, det er sjovt. Jeg kunne jo godt gå på pension nu, men det har jeg slet ikke lyst til, fordi jeg har fået mine ønskejob. Altså, jeg elsker at lave Peters Verden, og nu har jeg oven i købet fået lov til at lave Giro 413. Så jeg bliver ved, så længe jeg har lyst, og jeg stadigvæk kan præstere det, jeg skal kunne præstere. Så jeg har ikke tænkt mig at holde lige med det samme. Jamen Peter, jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak, fordi du havde lyst og tid til at medvirke. Tak skal du have.